besværlige cykler, der gør vi alt for at give dig en god service. Og vi hjælper dig gerne med at finde den rigtige cykel til dine behov. Du kan også se, prøve og mærke forskel på cyklerne i vores store udstilling. Vores værksted bestræber sig på at kunne reparere cykler fra dag til dag, så du ikke skal undvære din cykel længere end nødvendigt. Vi glæder os rigtig meget til at se dig i butikken. Om det får et godt råd, tilbud eller bruge vores gratis luftpumpe på bagdøren, så er du meget velkommen.